Hej og velkommen tilbage. Det er ved at være virkelig lang tid siden, jeg har lagt noget op. Men som jeg sagde i en af mine tidligere videoer, så lægger jeg kun noget op, når jeg har noget, der er aktuelt. For ellers så bliver det lægge op for lægge op skyld, eller bare lave en ugenlig, månedlig videovlog på, hvad der sker hernede. Det kunne jeg også godt gøre, hvis man har lyst til det. Hvis det kunne være noget, så må I godt smide i hvert fald en kommentar omkring det. Men det er blevet forår. Sent forår, snart sommer. Og båden har været i vandet nu i noget tid. I vinter, der tog Trine og jeg og prøvede at spare nogle penge. Fordi selvom vi har fået en ny båd, har vi stadig båd på budget. Og det betyder, at vi har lavet nye madrasser til båden, til forpiggen og til Arctica-hytten. Og det er noget, som vi faktisk også rigtig gerne ville på den gamle båd, men aldrig fik taget tid til. Så da vi fik den nye båd, så tænkte vi, at nu skulle det være. Så processen her, det er, hvordan har vi egentlig bare lavet madrasserne, og hvordan det kommer til. Som den hurtigt nok har set, så det vi har brugt, det er helt normale madrasser fra IKEA, 12 cm koldskumsmadrasser, som vi har skåret til. Der har været forskellige kontaktlim. Jeg har brugt noget billigt noget fra Hjem & Fix. Det skal I ikke bruge. Så har jeg brugt noget M3-lim. Det virker okay. Og så har jeg fundet noget sidste lim, som jeg nok skal huske at smide link til hernede under, som der virkelig holder. Det er noget tekstil kontaktlim. Jeg tror, det er 120 kroner dåsen, og der var i hvert fald rigeligt med lim til madrasserne og til de projekter, vi skulle bruge her på båden. Så kan man så lige vente til den bliver sådan lidt klistret, og så kan man sætte den sammen. Til. Og det der var vigtigt for os, det var også at prøve at bruge så meget madrassen som overhovedet muligt, og sørge for at det gik til spilde. Så det vi har gjort, det er at vi har taget overdelen af madrassen, og det betræk der var til madrassen, og skåret ud så det passede til det betræk der var til madrassen, så det sammen.
Men som du kan se i videoen, så har der virkelig været meget putte nåle, klippe og tilpasse. Og vi fandt ud af løbende hen ad vejen, at det var ikke så god en idé at lægge det der ekstra 1 cm sytillæg til hele vejen rundt, som der ellers anbefales, men faktisk bare køre den helt indtil, fordi så får man sådan virkelig stramt fedt på madrassen og betrækket, som du laver. Så det er helt klart en lektie lært til, hvis vi skulle vælge at skifte til salongen, eller måske i mellemgangen på den køje, der er der. Tusind tak for at se med. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Hvis I har nogle kommentarer, så smid dem endelig. Hvis I har nogle spørgsmål, så smid dem også endelig enten her. I kan også gøre det på Instagram. Og så skal jeg eller Trine nok prøve at svare tilbage, så hurtigt vi kan. Men ellers tak for at kigge. Vi ses næste gang.